svæver troskab til det blå distrikt, de blå traditioner og det blå logo. Jeg værdsætter blå sammenhold og vores fælles mål mod et bedre blåt samfund. Et samfund baseret på blås kollektive erfaring og loyalitet som befolkning. Så længe jeg lever. Herr Ryderen, må vi få et øjeblik af din tid? Jeg skal egentlig ind på banen nu, men... Hey, hvad som helst for de blå. Der skal meget til at udfordre en legendarisk løber som dig, men hvordan har du det med din nye røde rival? Hun er modstanderen ligesom alle andre. Men hun er jo også din datter. Vil det ikke påvirke dit fokus under løbet? Hun er rød, så det betyder ikke noget. Det eneste, der betyder noget, er en blå sejr. Men er det ikke... Jeg skal ind nu. Planetens fem distrikter er endnu en gang samlet her på stadionet for at heppe på deres distrikts udvalgte løber. Hvem af dagens wall riders har viljen og hastigheden, der skal til for at komme forbi banens mange farlige forhindringer og nå over målstregen ude i stratosfæren? Feltet har aldrig været hårdere, så må den bedste wall rider vinde. Gammelt metal. Værsgo, Heppy. Det var mine første træningsskøjter. Må jeg få lov at træne? Så længe du lover mig at være disciplineret omkring det. Tror du, jeg kan blive blås løber ligesom dig? Ja, det er jeg helt sikker på, min skat. Familien har altid repræsenteret det blå distrikt. Så snart du mestrer den blå løbestil, kommer du hurtigt til at overtage efter mig. Det vil gøre mig så stolt, min pige. Du bliver blå distrikt stolthed, Happy. Thank you.
fanden laver de rødes uniform her i huset? Far, jeg har overvejet, om jeg ikke måske passer bedre hos det røde hold. Nej, det kan du ikke mene. Vil du forråde dit eget hold? Vil du forråde mig? Men jeg kan jo ikke finde ud af den blå løbestil. Jeg er meget bedre til at springe. Jeg kommer aldrig til at vinde sådan her. Det handler ikke om at vinde. Det handler om loyalitet. Om disciplin. Kvaliteter, du åbenlyst ikke har. De røde kan godt se mine kvaliteter. Burde du ikke også kunne se dem hos din egen datter? Hvis du går over til rød, så har jeg ikke nogen datter. I det mindste har de i dag ikke smidt dig helt ud af det blå distrikt. De vil ikke se mig i øjnene mere. Ja. Men jeg har i det mindste stadig en fan. Lige her. Ikke kun mig. Du er nærmest en held hos hele det røde distrikt. Hvad med dig? Går det godt med træningen? Det er i hvert fald sjovt. Jeg prøver en hel masse nye ting af.
Men de kunne godt trænge til noget disciplin. Måske vil de have godt af en ny træner? Og være ærlig, tror jeg, jeg vil have bedre af at være farveløs fra nu af.